Du har ringet til Kinky Fætters hotline. Jeg sidder lige og gokker, mens jeg skider. Men hvis du er en god pige, så synes Emil, han kører fucking god stil. Hvis du bare er en lille fræk, beskidt, stram teenage-tøs, eller en mor med masser af modermælk i patten, synes jeg, du skal ringe til mig igen. Eller lægge dit navn og dit nummer. Og giv mig lidt til fantasien. Så gokker jeg videre, mens du tænker på, hvem du må det er. Og måske returnerer jeg dit kald, hvis du er rigtig fræk. Ja, det kører rigtigt på pikken, gør det. Det kører sindssygt godt på pikken, ja. Det gør det altid på Kinky Fætters hotline.